Ved midsommertid, når solen står højst og alt er bane stille, hænder det, at der slår lys ud af sydhimlen i middagsstunden. Ind i det hvide dagslys farer glimt, der er endnu videre. Just halvåret efter spørger den selvsamme ånd, når fjorden er tillagt og landet begravet i sne. Om natten jager der revner fra den ene ende af fjordens isgulv til den anden. Det lyder som skarpe skud, som brøl af et vanvittigt væsen. Bønderne graver sig kryler fra deres husdør gennem drivende ind til nøsset. Hvor er nu trolde og ellefolk? Hvor er naturens stemme? Mon ikke også jøven er død og forglemt? Der er ingen forskel mere. Tilværelsen er svunden ind, blot om at bjerge livet. Reven plumper i snehoser ude i ægepulet og arbejder sig dødsforskrækket op igen. Det er den stille tid. Rimtågen gemmer fjorden ind til evighed. Dagen lang sukker det forunderligt ind fra isen. Det er en fisker, der står ensom ude ved sin våge og stanger. En nat sner det igen. Luften er sne. Blæsten strømme af kuld. Ingen levende er til færds. Da kommer en rytter til færgestedet ved Valpsund. Der er ingen vanskelighed ved at komme over. Han sakner ikke engang fart, men rider i skarpe trav fra bredden ud på isen. Der går lynslag af lyd under ham. Isen brøler milevidt. Han kommer over og rider ind i landet. Hesten kløver snestormen med strakt hals. Det er en vældig traver. Den kan smide skankerne. Stormen slår rytterens askekappe til side. Han sidder nøgen i de bare knokler. Sneen piber i hans ribben. Det er døden, der er ude at ride. Kronen sidder ham på tre hår. Læen peger i triumf bagud. Døden har sine luner. Det falder ham ind at stå af, da han ser et lys i vinternatten. Han giver sin hest et slag over krydset, og den springer op i luften og er væk. Nu går døden resten af vejen som et menneske, der har glemt sine bekymringer hen og drysser åndsfraværende afsted. På en gren ved vejen sidder en krage i den snestribede nat. Dens hoved er meget for stort til kroppen. Den ser genkendende på vandringsmanden og tindrer med perleøjnene. Den skrukker og ler lydløst, klapper næbet uhyre vidt op, og tungebrøden står den langt ud af halsen. Den er lige ved at falde ned fra grenen af grin. Den bliver ved at se efter døden med gennemtrængende lystighed. Døden sejler videre. Pludselig er han ved siden af en mand. Han slår ham med fingrene på ryggen og lader ham ligge. Et lys.
Døden ser fremdeles lys og går efter det. Han kommer ind i striben og slæber sig længe over en frossen pløjemark. Men da han er så nær, at huset kan skimtes, bliver han underlig varm. Det er nu nok endelig hjem, han er kommet. Jo, her hører han til fra begyndelsen af. Det har knebet for ham at finde hjemmen. Men nu, gudskelov. Han kommer ind, og et par gamle, enlige folk tager imod ham. De ser ikke andet, end at det er en rejsende håndværkssvend, der er udgået og syg. Han lægger sig straks på sengen uden et ord. De kan vide, han er syg. Han ligger på ryggen. De går med lyset i stuen og snakker. Han glemmer dem. Han ligger længe vågen og stille. Så begynder han at klage. Først sagte og afbrudt. Som om han prøver sig frem. Han græder, men holder snart op igen. Men han bliver ved at klage højere. Han jamrer med tørre øjne. Han ligger i en bue med ryggen krummet. Hviler kun på nakke og hæle. Han ser i dybeste nød op mod loftet og skriger. Skriger som en barselkvinde. Til sidst falder han sammen og klager sig ikke så hårdt. Han tier om sider og ligger stille.